Jeg håber, du har haft en rigtig fantastisk sommer. Nu er vi tilbage fra ferie, og der er altså ikke særlig lang tid, til vi tager hul på en helt ny sæson Voodoo. Du skal simpelthen bare tænde for dit fjernsyn den 12. august kl. 15 præcis. Tune ind på 7'eren, så står Jeppe altså klar med en hel time med masser af musiknyheder, lækre videoer og alt det, du har savnet hele sommeren. Vi ses!